skal vi også lige forbi håndbolden, for storholdet KIF Kolding København må klare sig uden den svenske stjernespiller Kim Andersen i sæsonens første 2 måneder. Højre bakken har store problemer med skulderen, og han er derfor blevet undersøgt af specialister i Barcelona i går. Konklusionen lyder på 8 ugers genoptræning til Andersen, og dermed må KIF undvære sin helt store stjerne i blandt andet 6 ligakampe og 2 Champions League-kampe. Man tænker, at man skal være klar til de første kamp her mod Aalborg, og så lige pludselig så er man ikke der, og så mår man ikke. Og nu er det første 3 uger, som jeg ikke har kun kigge på en handball, og det har allerede gået så lang tid nu, så at, det synes jeg er... Det er meget kedeligt, og det er ikke sjovt. Jeg er håndboldspiller, ikke en pensionist, som vores fysiotræner siger. Håndboldligaholdet fra KIF Kolding København må undvære stjernespilleren Kim Andersen i sæsonstarten. Han måtte nøjes med at se holdkammeraterne spille træningskamp i dag. Skulderen har nemlig drillet den svenske højreback siden april måned, og i går blev han så undersøgt af en specialist i Barcelona. Dommen var pause og genoptræning i 6 til 8 uger. Det er aldrig sjovt at se, der vi ser af. Jeg hygger mig meget mere, når jeg er på banen og får spillet lidt handbold og kastet lidt bold. Det må jeg ikke gøre noget så, men så skal jeg bare genoptræne, og så kører vi igen.